Velkommen til vores præsentation af partiet Venstre, lavet af Julie, Lukas og Nicolas. Venstres historie. Så historien startede med, at der i 1870 blev lavet en organisation, der hed Forenet Venstre. Og det som den gjorde, var, at de samlede alle venstreorienterede fra landet. Dem som typisk dem, som følte sig meget undertrykt og følte sig lidt uretfærdigt behandlet af samfundet. Så samlede de sig, og så ønskede de nærmest en form for revolution. Og derfor blev de set lidt som oprørere. Det, som man kender dem i dag, altså det som de kæmpede for dengang, det var lighed. Og som man ser dem i dag, vil det mest være socialister, der gør det, men den her gang var det altså liberale, der kæmpede for det. Og grunden til navnet Venstre, det kan godt undres mange på grund af, at de er højreorienterede i dag. Men det er fordi, at dengang så var partiet Venstre venstreorienteret, og i princippet er det også stadigvæk. Men nogle af de socialistiske partier er bare blevet endnu mere venstreorienteret, og derfor ligger partiet Venstre nu i det, vi kender som højre side i blå blok. Og i 1929, der blev Venstres landsorganisation dannet, og den første statsminister i Venstre, han hed Johan Henrik Deuntzer, og den nuværende statsminister er Lars Løkke Rasmussen, som også sidder i regeringen i dag. Venstre sidder faktisk i regeringen i dag, og Lars Løkke Rasmussen, som er formand for Venstre, han er statsminister. Ja, som sagt, så har vi nogle forskellige ministre inden for Venstre, og den første, som vi ser her på billedet, det er Lars Løkke Rasmussen, som er statsminister og er formand for Venstre. Så har vi Kristian Jensen, som er næstformand for Venstre, og som udgør finansministeren i Venstres trekløverregering. Så har vi Inger Støjberg, som er integrations- og udlændingsminister. Så har vi Karsten Lauritzen, som er skatteminister. Så har vi Carl Holst, som er social- og udenrigsordfører. Venstre som ideologi. Venstre bygger på det liberale menneskesyn. Mennesket trives bedst i frihed under ansvar. Frihed betyder fravær af tvang, men også at mennesket er frit til at tage ansvar og til at skabe sit eget liv. Og medansvar for andre mennesker og fællesskabet. Når individet får frihed til at skabe sit eget gode liv, bliver der skabt værdier, som kan komme fællesskabet til gode. Det menes på den måde, at hvis vi for eksempel har en løbebane med 6 mennesker, og de 3 af dem er født helt perfekt, så får de friheden til at løbe derudad, og der bliver ikke sat nogen klods for benet. Derimod, hvis der er 3 mennesker, som er født med 1 ben, så bliver de hjulpet på vej med den måde, at de måske for eksempel får sat et ekstra ben på, så de kan løbe derudad, så de får et skub i den rigtige retning. Angående udlændingepolitik mener Venstre, at vi bør være åbne for de udlændinge, som kan og vil arbejde for danske virksomheder. De mener, at danske virksomheder bør have mulighed for nødvendig udenrigs arbejdskraft, så de kan klare sig bedst muligt i den globale konkurrence. Dog skal de her udlændinge sikres de løn- og arbejdsvilkår, som gælder i Danmark. Venstre mener, at en god integration starter med at fastlægge vores forventninger til hinanden. De mener, at vi bør stille høje krav til udlændinge om hurtigt at komme ud på arbejdsmarkedet. Dog er arbejde kun et enkelt element i en god integration ifølge Venstre. Venstre vil gerne holde fast i de danske værdier og sige klart fra over for religiøs ekstremisme. Angående statsborgerskab mener Venstre, at udlændinge skal beherske det danske sprog på et højt niveau, kende til dansk historie og kultur og kunne forsørge dem selv og bidrage godt til vores samfund. Venstres socialpolitik. Først og fremmest så går Venstre ind for, at alle dem, som kan arbejde, de skal arbejde. Men til gengæld så er det også alle dem, som kan hjælpe og selvfølgelig så arbejder, så skal give lidt til dem, som så ikke kan klare sig selv. Men det betyder ikke, at de bare skal give, så dem, der ikke kan klare sig selv, klarer sig.
det der helst skal gøres, er, at de skal opmuntres til at kunne tage ansvar for sig selv, og dermed efter at have fået noget hjælp, så vil dem, der ikke kunne klare sig selv før, kunne klare sig selv. Det vil sige, når man for eksempel går ud og hjælper i specielt udsatte grupper, så skal man ikke bare, altså så skal man give dem nogle midler til, at de på et eller andet tidspunkt ikke er en udsat gruppe mere. Og så gør der socialpolitik ind for, at der skal være en social tryghed. Det vil sige, at der skal være lige muligheder for læge og uddannelser. Altså det vil sige, at når man bliver født, så skal alle ligesom have muligheden for at tage en uddannelse og få det godt, kan man sige. Der er ikke nogen, der skal blive født ulige. Skattepolitik. Omdrejningspunktet for Venstres politik. Det skal ikke være dyrere at være dansker. Det skal ikke være dyrere at drive virksomhed. Tværtimod er det Venstres mål gradvist at sænke skatten efterhånden, som der bliver råd til det. Vi betaler skat for at sikre et velfungerende velfærdssamfund. Men lige så afgørende for velfærdssamfundet er det at sikre, at det kan betale sig at arbejde, og at vores konkurrenceevner sikres i fremtiden. For Venstre er det afgørende at sikre ro og stabilitet for landets boligejere. Danske boligejere skal kunne sove trygt om natten, fordi skatter og afgifter ikke lige pludselig bliver sat i vejret. I forhold til ejendomsværdiskatten indebærer Venstres topskat, at ejendomsværdiskatten ikke stiger. Derfor står Venstre fortsat vagt om den topskat, som VK-regeringen indførte i 2001 i samarbejde med Dansk Folkeparti. Venstre i forhold til EU. Venstre mener, at EU det er en god ting. Der er mange punkter, hvor at EU vil kunne klare mange ting rigtig godt. Venstre går ligesom ind for så meget unionsarbejde som muligt, der hvor det vil give mening. Og der hvor Venstre blandt andet føler, at det vil give mening til så ting som international kriminalitet, terrorbekæmpelse og sådan noget som miljøbeskyttelse. Og også for ligesom, at når der er et problem i et land, så kan EU kæmpe for, at det kryder videre til et andet land. Men derimod synes de også, at EU også skal holde sig lidt uden for de lidt mere private sager for lande, såsom hvordan lande har deres politik inden for social, kirke og kulturpolitik. Det skal være op til landene selv. Vi har valgt at sammenligne Venstre med Socialdemokratiet. Socialdemokratiet og Venstre ligger på hver deres side, altså Venstre og Højre, men de ligger begge lige ved midten, så de har altså både ligheder og forskelle. Angående skat mener Venstre for eksempel, at skatten bør blive mindre og mindre hele tiden. De går ikke ind for økonomisk lighed, men mener frihed bør fylde mere, og man bør få en fortjeneste for det arbejde, man laver. Socialdemokratiet mener derimod, at dem, der tjener mest, stadig skal betale mere i skat. Men de mener også stadig, at folk, som laver meget arbejde, bør kunne se fordelen ved det arbejde, de laver. Angående socialpolitik mener både Venstre og Socialdemokratiet, at de stærke bør tage hånd om de svage, så vi kan hjælpe hinanden til alle at få en bedre velfærdsstat sammen. Dog adskiller de sig også lidt fra hinanden, da Venstre i højere grad gør ind for brugerbetaling i forhold til Socialdemokratiet. Angående udlændingepolitik fokuserer Venstre mere på, at udlændinge også skal lære om dansk kultur og historie. Men Socialdemokratiet mener, det vigtigste er, at udlændinge lærer det danske sprog og kommer ud i arbejde eller uddannelse hurtigst muligt. I forhold til, hvor mange flygtninge vi bør tage, er Venstre og Socialdemokratiet relativt enige. De mener begge, at vi bør hjælpe, men der skal også være en grænse. Vi har ikke råd til at tage imod alle de flygtninge, der er. Noget begge partier går meget op i forhold til flygtninge, er, at flygtninge, som arbejder her, skal have samme danske løn- og arbejdsvilkår som os andre.